uhyggeligt hernede i de her tomme gange. Jeg vil sgu hellere være hernede, end jeg vil være oppe i det klamme biologilokale. Ja, men vi er altså stadig lukket inde. Vi vil prøve at finde et vindue, der sidder lavt nok til, vi kan signalere ud. Ja, jeg fatter sgu heller ikke, hvorfor de skal sidde så højt. Det er Kenneth, der har gjort det. Det tror jeg. Jeg har hørt sådan nogle vilde historier om ting, han har været med til. Det er bare stjerne. Ja, man kender jo kun folk til et vist punkt. Jeg tror ikke, det er Kenneth. Hvorfor ikke? Fordi han er bare ikke smart nok. Nej, vi er op mod en morder med hjerne, du. Det nytter ikke noget, Inge. Se, vi har kommet op herover. Inge, skynd dig at komme. Inge! Inge?